Syng med Sigurd. Eskild, hvad laver du? Jeg siger dyrelyde. Nå, ligesom ude på bundegården. Nå ja, nå ja, det er vi da godt. Ved du hvad, så synes jeg, at vi skal tage ud på landet. Ude på bundegården. Så kan man sige alle de dyrelyde, man har lyst til. Er du klar? Yes. Jens Hansen havde en bundegård. E-I-E-I-O. Og på den gård, der var en hest. E-I-E-I-O. Og der var prr, prr, her, prr, prr, der, prr, her, prr, der, alle vejene, prr. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-E-I-O. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-E-I-O. Og på den gård, der var en ko, E-I-E-I-O. Og der var prr, prr, her, prr, prr, der, prr, her, prr, der, alle vejene, prr. Og der var prr, prr, her, prr, prr, der, og prr, her, prr, der, alle vejene, prr. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-E-I-O. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-E-I-O. Og på den gård, der var en kat, E-I-E-I-O. Og der var miau, miau her, miau, miau der, miau her, miau der, alle vejene miau. Og der var pu pu der, og pu pu der, og pu der, pu der, alle vejene pu. Og der var pu pu her, og pu pu der, pu her, pu der, alle vejene pu. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-E-I-O. Det går da rigtig godt. Ja. Hvad for dyr skal vi så have nu? Vi skal da have en gris. En gris? Ja. Og ja, det er en god idé. Ja, nemlig. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-E-I-O. Og på den gård, der var en gris, E-I-E-I-O. Og der var her, der, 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 alle vegne. Og der var miau, miau her, og miau, miau der, og miau her, miau der, alle vegne miau. Og der var puh, puh her, og puh, puh der, og puh her, puh der, alle vegne puh. Og der var puh, puh her, og puh, puh der, og puh her, puh der, alle vegne puh. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-E-I-O.